Helt folkens. Altså her, Philip her. I dag, der skal vi spille med Big Girl Prison. Og ja, som I kan se, har jeg nok fået en texterpack på. Endelig kunne jeg faktisk finde ud af det. Det har jeg ventet på i lang tid nu. Det er simpelthen Hawaii's Death Style. Ja. Det er den eneste, jeg kunne få. Men den er jeg glad for. Ret fed, ikke? Men så andre, I gerne vil se, at jeg bruger, så skal I bare skrive det ned i kommentaren. Og så giv mig lige hjemmesiden. Så kunne det være dejligt. I stedet for bare skal til at lede. The fuck? Nice hat. Er der nogle der lækker? The fuck? Nej, hvad? Okay. Nej, hvad? Okay. Jo, ja. Kop. Jeg laver stavefejl. Så mange stavefejl laver jeg sgu ikke. Som kom, i stedet for kop. Ja. Ej, stop motoren af. Fuck, der er ingen derinde. Fuck, der er lidt mange på. Jeg plejer ikke at være sådan noget. Jo, klokken 20. Klokken 2 timer. Så er der drop. Fuck, jeg skal være med til det. Der. Vi siger det, jeg skal være med. Nej. Nej, vi skal lige ned. Ben. Så. Men altså. Det, jeg tænker, vi skal ikke ranke op. Det kan jeg ikke. Jeg har ikke noget at ranke op til. Så. Godt. Men jeg tænker, at vi skal prøve med at få noget sygt masse værdier. Så jeg skal se, hvad du gør inde på den her server. Men jeg tænker på, at jeg bare får i BM. Og ja, jeg har lovligt på mig. Nå. Der. Fuck, vi har lidt penge, man. Men jeg tror, vi får flere penge. Også WAP. Det er mine. Nå. Det giver gode penge. Jeg spørger I, hvorfor I synes, jeg har rigtig mange penge. Det er simpelthen fordi, I kan se, ranket hero. Det er simpelthen det største rank. Og jeg er nu lige blevet helt reset. Ja. Virkelig lækkerier. Så jeg tager noget beacons. Bare lige for inden 2000. Men jeg synes, det er en fed texterpack. I hvert fald. Hvor sådan her. Den er, hvis I vil tjekke mere sådan Hawaii texterpacks, så vil jeg nok anbefale DK Lund. Han laver også nogle gode videoer. Jeg skal også have spurgt om admin eller vagt herinde på den her account.
Men de er ikke rigtig vand. Så den er bare pis. Jeg håber snart, der kommer vand. Altså, hvor de vælger op. Han har sagt, det kan være muligt. Det kan ikke være muligt. Så. Hvordan han siger, eller de siger, der er 10 ansøgninger om det. Ja, jeg tror lidt på det. Jeg tror ikke. Nej, det var pis. Kom nu. Sådan. Vi skal bare have 10, så har vi 20.000. Nemme 20.000 der. Sproget passer løst. Det er jeg. Men jeg tænker lige mere den her ret lorte pickaxe. Men det der er, den er gratis. Den er gratis. Okay. Jeg tænker, okay. Donator, okay. Legend. Selvfølgelig. Donator, det er selvfølgelig noget, du får, hvis du køber. Og Legend, det får du, når du er Legend og højere. Altså simpelthen Hero. Det er en over Legend. Fuck. Så er det reset. Jeg tænker bare, at vi skal gøre sådan noget. Jeg tænker bare, at vi skal have 64. Det bliver det nemmeste. Og jeg ved ikke rigtig, om jeg vil hjælpe en af mine venner. Det ved jeg ikke. Han havde i hvert fald gaming, ja. Han er ret syg. What the fuck? Han er ikke så bekendt. Sådan er... Timer. Eller hvad? Ja. Nu mangler gå 4, og det får jeg meget nemt. Der. Og så blandt. Men jeg tænker bare i smutter. Wow. Jeg tænker bare, at vi tager til BM. Og jeg fucking så højt. Ej, det er pis. Der, sådan der. Nu er vi på BM. Hvad? Han er hjemme. Hjemme. Ej, fuck, det kommer til at tage lang tid. Fuck it. Ej, nej, sådan. Yeah, come on. Skråstreg. Det kommer til at trykke om. Skal jeg høre den? Kommer til at trykke lige ved siden af. Wow. Nu har vi i hvert fald penge. Se godt, vi har det her helt fuldt. Sådan, ja. Så er der også en god slag. Ja. Så er der STB X. Jeg tænker bare, at vi enchanter noget gear. Fuck, vi har stadig meget. Gear. Der. Ja. Okay, sådan der. Hvorfor gjorde det? Nå. Men... Hej jo. Hej Jonathan. Ses. Ja. Sådan her. Skud. Skud. Så lidt hen i stedet. Sfære. Filmer stadig. Ja. Jeg tænker, vi skal runde den her episode af. I må gerne til med i næste video og smid en kommentar, og ja. Så er det ikke så meget at sige. Hej folkens.